Hej med jer. Hej. Nå, så er der videohilsen fra Grand Canyon. Det ser lidt vildt ud. Men det er det også. Men nu er det jo Yosemite og ikke Grand Canyon. Nå ja, for helvede. Jeg fik I den. Nå. Jamen altså, ja, stor park. Masser af træer, masser af rocks. Og bjørner. Ja, en enkelt lille bitte en eller to. Som vi kan se, så er det lidt snoet og lidt kringlet og sager her. Men det er jo ikke noget, at vores fine Mustang ikke klarer med forbrug. Det er med dårlige nerver. Jamen, så kan I jo se lige ud over kanten. Man bruger ikke autoværn her i USA. Enten så kan man køre bil, eller så kan man ikke køre bil. Og man skal passe på klippestykkerne, der falder ned. Ja, der er lige sådan en skilt en gang imellem. Pas lige på, der falder lidt klipper ned her. Så, i øvrigt så har vi kørt i en times tid ind i parken her. Været ude og tage lidt billeder og sådan noget. Og på nuværende tidspunkt har vi stadigvæk 50 km ind til midten af parken. Og vi krydser den på tværs. Hvis vi havde kørt for langt i parken, jamen så en skud på tasken, et slag på tasken, tror jeg hedder, er måske, at det er 300-500 km lang. Men den er så 125 på det sted, hvor vi krydser. Det er store sager. Og en bære, nej, det ligger der ikke i nærheden. Så det var vores lille hilsen fra Yosemite, som det jo var, og ikke Grand Canyon. Ha' det godt hjemme i Danmark indtil vi ses igen, selvom vi ikke så os på den her video. I hørte os og så noget af parken. Ha' det godt til næste hilsen. Hej. Hej.